Welcome, Annabel. Rebel. Så tager han. Men enjoy, jeg håber, der er varmt vand. Udsendelse-wise, personlighedswise, så er han så husband material. Philip, han er så dejlig. Åh, en flot numse, der var. Ja, hold da helt færdig. Er det kom med, Sigmund? Jo, det vil jeg gerne, hvis jeg må. Det venter vi selv, når vi har fået lidt alkohol. Så, nu skal jeg lige vaske pækkermanden. Vi skal ikke regne med et bar. Er det koldt eller varmt? Vi skal da bare lige se, hvad... Det er koldt. Må jeg godt være alene eller alene? Ja, hvis du insisterer. We got your back. Jeg føler mig som et sexsymbol. Det er du også. Ah, det var skønt, det her. Altså, jeg føler det, tror jeg. Jeg er bare en karakter nu. Altså, jeg kan godt mærke, at efter at have fået den her på, så... Så sker der sgu nogle ting med hofterne, så jeg føler mig godt nok diva nu. Sigmund, han har også et eller andet. Han giver mig sgu et eller andet, hvor jeg bare får lyst til at shake the shit up. Let your body move to the music. Hey, hey, hey. Philip, han ser så fucking dejlig ud. Han ligner den frækkeste gay background dancer for Whitney Houston in the 80s. Ellers så ligner han sådan en fræk 2019 homo jungledreng. Du er seriøst overraskende dygtig til at være en homo. Det er virkelig vildt. Han er så lækker, jeg elsker ham.